Så kører vi. Han går med bag. Er det spejepølse? Øj, den var god. Øj, den var god, den var. Det var sådan der. Chris. Så du den? Ej, den var lækker. Ja. Så han løber ud. Ja. Helt ude på følelseskrydset. Jeg skal lige have den der, kan jeg mærke. Den er god. Er de gode? Der, Tobias. Jeg vil ikke var der den der. Det er sygt, du flyvende i dag. Det er sådan her, mand. Hvis den sidder på krogen, er det muligt at tage, mand. Var det ikke hurtigt? Hvad? Den første, ja. Den var meget god. Bare hvis du havde stået længere ude, mand. Den er klasse. Åh, hvor er det varmt. Det var fandme også varmt til fodbold, er det ikke? Hvor ser du? Har du to? Og det er begge to med FC Barcelona? Hold da op. Står der Messi på den ene? Står der Messi der? Du kan godt lide ham. Står der også Messi på den? Der er også en der. Ja, der står Barcelona, ja. Der står FC Barcelona. De er flotte, var. Er du glad for, at far har købt dem med hjem til dig? Hvad? Og se, den er lyserød. Ja, den er lyseblå, ikke også? Der kommer mange ind over hegnet i dag, så vi kan mærke. Jeg har bare sådan en kedelig en her. Den er slet ikke lige så flot som din. Er det en lille en? Er det bare en lille en? Ja, det er bare en lille en. Og her. Det er kirken, der ligger lige derovre. Æbler. Der er også en ost, der har. Ui! Nå du! Ej, lidt højere op, mand. Men det er sygt nok, det der. Bare hug på, vi skal bare nogle hug, ikke? Vil du Ja, jeg skal da lige... have Pause. den? Vil du da have den? Nej, det er din, Tobias. Den skal du have, ikke også? De er fandme gode til det der. Det er helt uhyggeligt. Gå længere ud. Gå op i midten eller sådan noget. Den er lige derovre. Ja, den er lige derovre kirken, ikke Der er også? keeper på i dag. Ja, det er lige det. Han tager dårligt for ham. Hvad sker der, H? Genfødt. Det er fandme bøvet at være sådan der. Smides efter boldene. Det er så godt, det hegn. Sparer du frispark derude? Hvad? Sparer du frispark? Nej. Jeg gjorde ikke sidste år. Det skal i år. Gør det det? Ui! Ja, vi er nogle stykker. Den er fuldstændig vanvittig, den der lysbord. Ja. Bare husk at holde det inde sådan op. Ja. Du vil ikke stå foran kamera. Og her. Og her. Og stop en mål. Det er kirkeklokkerne, der ringer. Er det varmt? Jeg siger det. Kæft, det er is, man kan få sådan en dunk der. Ja. Refill den ene. Ja. Der kan du ikke få ondt i maven. Der er ikke skruer endnu, er der? Hvad sker der, H? Han er en fire, han er. Han glæder sig til at se det på video engang. Vi lægger det ind til free kicker, så vi har sådan en syg keeper. Prøv at se, jeg har ikke bluezoner. Har du ikke? Det er jeg heller ikke. Se. Har I set ham der kineseren? Nej. Nej, han var ikke hjemme Det endnu. er lige vanvittigt. Jeg kunne se ham med finden der. Ja.
Der kommer sådan en kineser, han er fuldstændig vanvittig. Skal vi starte på ny? Ja. Der var ikke nogen vej.